Jeg synes faktisk, de fik fyldt gulvet godt ud. Ja, selvom vi kun var 8. Nå, nu starter vi ude på Vejstrup. Lukket for fod. Lukket for fod. Det er flot. Den der. Skal Kom de så lukke bøj sig benene. sammen? Bøj benene. Yes. Og dygtige drenge. Ja, vi skal have lidt i slow motion her. Det er et dobbelt salto med. Og vi skal lige se etteren her. Hvis det var etteren, det var fint. Ja. Og det, man kan jo se, at de har mere i sig, så det handler om at få bøjet godt knæ og hofte. Ja. Så de ikke bliver i tvivl, dommerne, om de er strakt eller hofte. Eller lukket, hedder det. Ja, i mine øjne i hvert fald lukket alle sammen. Ja. De kan godt være mere lukket. Ja. Men høje og flotte spring. Det er gode landinger. Det er det i hvert fald. Så åbner vi. Så bliver det løbet stærkt. Hoftekraft. Hurtigt. Kom så, drenge. Fuld kraft. Hurtigt. Fuld kraft. Hurtigt. Fuld kraft. Hurtigt. Afsted. Imponerende. Hold Fuld til hurtigt. Flot. Får vi dobbelt. Lukket for hårdt. Virkelig et svært spring, ja, for sidste mand her. Dreng. Hvad hedder de i den her alder? Drenge. Unge mænd. Ung mand. Ja, hvad lavede han, Magne? Han lavede jo faktisk det, de kalder en hoftekraft full half. Ja. Så en salto først op på banen, som vi ser de andre drenge laver med hele sko. Ja, det her det er også godt reddet for den rutte rundt. Den laver han, og så laver han en dobbeltfoldende med halvanden sko nede i bunden. Ja, faktisk. Ellers et spring, vi jo kun har set i trampolinen i dag. Ja, det lykkedes han så lige med at lave over på banen. Ja. Det er sådan en rigtig seniorspring. Ja. Der er power i benene på drengene her. Og vi ser, om de kan gøre det færdigt. Så skal de lave Det er noget baglæns. Ret og fri omgang i hvert fald. Kontrakt. Smukt. Kom så. Kom. Stræk på fuld. Og en strækker på. Det er pænt. Og stræk på fuld. Wow. Sådan. Det er unge mænd, vi gerne vil have tilbage i foreningerne. Vi kan godt lige bruge dem på vores herrehold rundt omkring. Fordi det der, det er jo for vildt. De er 16. Og vi fik lidt hurtig karakter på Østerlundens rytme på 15,9. Nu skal vi se Vejstrup. A1 på rytmen. Så drenge. Det var en ganske godt bud på en håndstand. Specielt særligt synkron også i deres nedgang, som jo også kan give en del udførselsfejl, hvis man dumper ned for sådan en håndstand på mange forskellige måder og tidspunkter. Og Tanja, vi snakkede for mange timer siden om fodled. Ja. Og læg lige mærke til de drenge her, de er altså så kropsbevidste. Det er ude i fingerspidserne, det er ude i tåledet, når de laver noget her. Og det elsker rytmedommerne altså bare at kigge på. De scorede godt. Ja. Igen et øjebliksbillede af en årgang fra mange forskellige foreninger, der samler sig. Her så vi faktisk, der er mange holdene, der har lavet de her helhop, men de lavede faktisk et halvandet hop. Sætter altså en ekstra halv skrue på deres... Det ser jo nemt ud. Det er det bare ikke. Nej, det er overhovedet ikke let. Det er virkelig et svært moment. Det er også derfor, det er et af de højst betalte momenter i rytmerelevantet. Så skal vi stå på det koncentrerer sig. Ja, der. De gør det godt, drengene. Ja, overbevisning. Ja. Hvordan er definitionen er på det hasestræk der, Magne? Det er bare brystet ned i knæet, og så æder dig selv i 2 sekunder. Ja. Og så vil jeg nok anbefale dem at strække fodledene. Ja. Det er godt nok nemt at se, hvis man glemmer det. Ja, der strækkes den første.
Og lidt kærlighed ud til publikum. Vandret. Det ser jo let ud, men der ligger mange timers træning bag og kunne alle de her sværhedselementer, så det kommer til at se lidt over i sådan noget wagon. Et salsa. Yes. Dejligt. Og var det første gang, vi tog en araber strakt baglænder? Ja. Fordi jeg vil Til Vesterlund. På trampolinen. Trampolin, ja. Jeg kan slet ikke huske, hvad de andre har fået. Nej, jeg ved det heller ikke, Lennart. Det er gået helt i kage herinde. Ja, det kan vi se nu. Og de fører i hvert fald stort på trampolinen indtil videre. Ja. Nå. Dagens sidste 18 spring. Det er Vejstrup, og det er Aarhus Rudi til at åbne. Det er en stykholdomgang, de ligger ud med her. Dagens nok sværeste. Ja, det er sådan der, man plejer at vinde som dreng, hvis man gerne vil med. Så skal man have en tro på den der. Kom så, drenge. Gør de aldrig. Vi mangler sidste mand. Sidder rent. Sådan. Fuldstændig clean. De gør deres. De er i hvert fald startet godt ud. Det er også et flot spring, sådan en Aarhus Rudi, hvis Ja, når man lige kommer ud igennem, ikke? Ja, når man lige ser det der helt klassiske tyngdepunktsløft, hvor de lige får afviklet på det rigtige tidspunkt. Og så bare ligger helt strakt og spændt. Ja. Jeg elskede selv at springe Pegasus i gode gamle dage. Det der med, at man bare kan gå ind og smadre armene ind i den der. Ja. Jeg synes, det var fedt. Det var ikke helt de samme spring. Men lidt kunne jeg da. Men nu skal vi altså se drengene her. Strakt out. Super flot start. Og Randy. Ej, den er flot. Ja. Og Randy. Han fik reddet den. Triple hop down. Så åbner de. Det gør de. Triple hop down. Ej, den er god. Kom så, drenge. Triple hop down. Oj. Ja. Sådan. Så tror jeg, der kommer nogle triple lukket out. Det tror jeg også. Tror du, der er nogen, der kan skrue? Vi har ikke set det endnu i dag. Jeg tænker, der er nogen af dem, der i hvert fald kan hjemme i springgraven. Det tror jeg om de også. kan til hår. Jeg tror det ikke. Nej. Jeg har været udset os opvisning et par gange. Det er set. Ja. Men om det er klar til at skulle til konkurrence. Det er jo det. Og eller Det ved man skal ikke. lave en god beslutning, og så lave en triple lookout ned på benene. Ja. Det er jo det, der er overvejelsen. Fordi hvis de lander de her 6, så tror jeg, at den er tæt på at være der. Så har de i hvert fald gjort deres. Så må det være op til dommerne. Det må sige. Ja. Nå, Vejstrup. Sidste 6. Og han trippede lidt. Halvkoder. Det er lige meget. Hold da op. Den er god. Kom så. Triple. Ja, tak. Det ser jo lejende let ud. Hold det, drenge. Triple. Og 4. Sidste 2. 5. Så kom den. Det er okay. Hold da op. Ja. De takker ham lige på den. Til gengæld så får han sluttet dagens konkurrence af med et helt sindssygt spring. Magne, hvad er det, vi ser til sidst her? Full half. Ja. Triple salto med 2,5 skrue. Det er jo vildt. Ja. Det er noget af det, vi ser de allerbedste herregymnaster lave i Danmark. Ja. Ja. Det, Vi er jo oppe på senior herre-landsholdsniveau her. Ja, det har lavet de som holdomgang. Ja. Senior herrelandshold, ja. Det kan være, at han er en kandidat en dag. Det kunne han sagtens være. Det er bare hjem og træne. Det er det. Jeg kender, der er nogen, der har været på senior herrelandsholdet, der ikke lavede full after, de gik på efterskole til hår. Ja. Så det er bare hjem og øve sig. Hvis man gerne vil det. Vi kommer lige noget rytme ind til Vejstrup. 14,65